her med min lille baby, som udkom fredag, Livets Opskrift. Og det er ret fantastisk at være på bogmesse med sin egen bog. Jeg har altid bare været her for at interviewe andre forfattere, så det har været sindssygt sjovt at være her i år med min bog. Og jeg har faktisk lige for få minutter siden mødt den første dame, som har læst den, som købte den fredag. Læste den lørdag, og hun kom her og sagde, at hun var vildt glad for den, og hun bare følte sig helt inspireret. Det er jo fantastisk. Så der er i hvert fald en, der har læst den. Det er jeg sindssygt glad for.